Aus den Legenden Så er vi sat i gang, Anders. meine Krake aus dem Ozean erheben und Zerstörung auf die verachteten Amerikaner herabregnen lassen. Ihre großen Städte, Boston, New York, Kan du ikke skippe det der, Mikkel? Jo. werden der Macht tun wird nie. Det kan jeg jo da lige tro. Fedt. Time to finish this. Kraken stops here. Ej, har jeg den lortepistol på mig, mand. Ja, det går da også. Jeg arbejder kun i headshot. Ja, det vil jeg også helst kunne arbejde i. Skal jeg fortælle dig? Jeg looter lige lidt, Mikkel. Ja, det gør jeg. Godt. Øj, du fik ham der først. Ja, vi found the dokument. Havde han noget godt? Ja, nej, kun det dokument der. 1 ud af 5. Nå, men så havde han jo noget godt. Jamen, det kan man jo sige, Anders. Ja, ikke? Der sidder sgu en dreng. Jeg troede lidt, du skader. Ja, nej. Prøv at se, om du kan. Jeg tror det ikke. Hørte du efter, hvad han sagde? For det gjorde jeg ikke. Nej, det gør jeg sgu heller ikke. Whee! Jeg ved godt, der er kun en vej fremad. Det er fremad. Jeg tog den der glæd ned. Okay. Ja. Glide der. Det gør jeg også. Ja. Hell yeah. Og så kan vi plukke dem heroppe fra. Jeg ser sgu en sniper heroppe. Han skød kraftet med efter mig. En dævs. Jeg kan fandme ikke se... Jeg kan ikke se dem. Der. Jeg kan fandme ikke se dem, mand. Har du fandt dem der? Nå, det er derfor jeg ikke kan se ham. Nå, jeg er videre, Mikkel. Og jeg kan også sniperens possession med den her telefon. Ja. Jeg prøver at gå. Jeg har fundet en dør, vi kan komme ind i her, hvis vi har noget sprængstof, Mikkel. Eller en nøgle. Ja, det har vi sgu nok ikke endnu. Jeg er ved alarmen lige om nu. Okay. Men I bliver til Ud fandme, jeg kan ikke smage. Åbenbart ikke. Jeg er død. Ja, jeg kommer. Fuck. Jeg kommer. Wow. Det var ham der... Fuck, han kom lige rundt om hjørnet ned ad trappen, man. Du så det godt, ikke? Baste. Vi prøver bare igen. Yes. Ej, jeg er skudt ned. Det var jeg. Can't stay here. They'll find me. Jeg stopper dem i og sætter alarmen i gang nu, Mikkel. Ja. Hvordan er det? Det er G, man gør det på. Det er F.
Hvordan er det, man smider, Mikkel? Granat? Er det G? Nej, det er F. Jeg kan fandme ikke finde ud af det. Der var fandme en sniper der skød mig. Men det er fordi, du lige skal vælge mellem de der ting der, tror jeg. Jamen jeg havde den rigtige. Fremme. Okay. Jeg kommer, Anders. Jeg aner ikke, hvor du er. Nej. Kom nu. Hvordan der? Jeg tror, det var dumt. Nej, det var ikke dumt. Det var godt. Eller hvad? Det ved jeg nu ikke. Den var død, mand. Ja, det er godt, Anders. Smoks. Hvem ikke skyde på min marker, mand? Spand med dig, mand. Lige husk at lade din våben, Mikkel. Yes, yes. Ja, det var bare mig, der har glemt, nemlig. Fandme en, der kom med... Ja, dø! Fuck ham op. Der er en, der kom med en rocket launcher dernede, mand. Jeg går altså videre nu, Mikkel. Ja, det gør jeg så. Og vi skal kravle og holde control i bund. Nå, jamen der er altså nogen. Ja, det er godt. Vi skal altså skynde os nu. Der er en med rocket launcher bag os. Skyd bag os. Jeg kan sgu ikke se her. Nå, okay. Han skyder mig nemlig bare. Ja, sådan der. Han er bare videre nu. Jeg er nødt til lige at rykke lidt her. Yes, yes. Sådan der. Jeg har ikke ramt mig liv. Sådan der. Jeg har ikke noget liv. Fuck. Jeg bruger der en. Jeg er der. Yes. Nej, så er der kraftigt mere lige der. Skal du fandme ikke skyde på? Nej, jeg er nede, Mikkel, mand. Jeg kommer. Nu searcher jeg, så det kommer. Better move it, or I'll be discovered. Ja. Fuck, vi skal væk. Nej. Fuck, det er svært, mand. Fuck, sker der lige ja. Okay, jeg tror ikke... Jeg tror kun, at man bruger våben med silencer her. Hvis vi bliver opdaget, så er vi stort helt fucked. Jamen, ja, vi skal bare plukke dem på lang afstand, Mikkel. Ja, jeg tror virkelig også, vi skal passe på. Men bare skyde. Det er bare at bruge silencer så meget vi lige kan. Ja, det må jeg lige vente på. Jeg skal lige bleed out. Time to move. For helvede. Ja, løb bag tankbilen, det kan da umuligt gå galt. Nice. Det var tæt på en også. Ja, det var.
Kommer du rocket launcher? Fuck, jeg har ikke mange skud, mand. Jo, det har jeg. Og jeg dækker bagfra. Ja, godt. Hvor mange sniperskud har du? 5. 7. Okay, ja, det... så har jeg flere end dig. Jeg har kun... Jeg har 11. Okay. Hvad fanden, jeg bliver derude lige nu? Ja. Nej. Jeg ved ikke lige, hvad det skulle gå godt for. Jo, jeg gør. Hvorfor? Tænker, vi står bare her til vi lige er kliddet. Du vil være på de Ja, jeg er gået videre, Mikkel. Det er fandme det, men jeg kommer. Jeg har dem herfra, tror jeg. Jo. Er du med mig, Mikkel? Nej. Nu er jeg. I kan... Jeg ser en rullegun derovre. Ja. Det har jeg også, Mikkel, så bare rolig. Ja, den er da godt nok rocker irriterende, den der oppe. Der kommer fandme også en kampvogn nu, mand. Ja, det går nok rough, ja. Vi bliver bare her, Mikkel. Yep. Så længe vi kan. Jeg har masser af skud nu til min maskingevær. Og der er en lige ude foran. Ja, jeg har ham. Ja, nice. Skal vi prøve at rykke lidt videre? Ja, det kan vi godt. Can't find anything else. Vi skal op her. Ind her. Better move it. Jeg tager ham udenfor. Ja. Ja, det skal du bare tage den. Så kan du holde skandet på, at jeg lige klarer det. Tower's still standing. Det var det. Nazi comms. Okay, vi tager det tower herovre nu. Men har du smadret, har du klart det hele med herinde? Ja, Mikkel? ja, det er derinde, det er vist klart. Nej, du har ikke. Der er en med her. Åh, det var Jeg må det. se. Not bad. Ah, det er derfor jeg lige tjekker jo. Jeg troede bare, man skulle smadre den radio ting, når det skulle på det. Ja, men ja, der er mere end en. Nå, hvad, så har vi taget det hele, siger du? Ja, vi skal bare videre nu. Okay. Jeg tænker egentlig, har du noget sprængstof egentlig? Ja. Fed, så skal vi herind. Nå ja, jeg ved ikke om det er sådan noget sprængstof, jeg har. Det kan vi lige teste. Nå, Jeg prøver. du skal bare gå hen og nej, men det er ikke sådan noget. Nå, du Ja. kan prøve, prøve for Nogle pokker. gange så virker det ikke engang.
Jeg gør det hver gang for at være sikker. Pas på. Ja, gør det da endelig. Nope. Nej. Jo, jeg har den her, Mikkel, jeg har den her. Fedt. Prøv, og jeg ved ikke, vil du op og tjekke videre deroppe, eller hvad? Nej. Vi kunne gå derop lige og tage sådan, se hvad der er rundt omkring. Michael, vil du ikke have den her? Den jeg har her. Jo, det kan jeg godt lide. Jeg tænker, kan du ikke lide at bruge sådan noget? Jo, det er fint. Heller ikke flere sniper-skud, så det. Okay. Det kan være, vi får noget hernede. Det gør vi. Ja. Det gør vi. Er det her ikke... Det er en workbench, Mikkel. Så skal jeg lige have noget andet på hernede. 100%. Sådan der. Det spiller sgu. Den fik jeg den. Nej. Okay, det tager ikke, vi skulle ikke gøre så meget, jeg skal ud en anden vej. Hvis vi kan. Ja, den anden vej der, ja. Ja, det tower der, det er der fandme med flækker, tror jeg. Ja, jeg går altså herop, Mikkel. Okay, jeg går herop og ser, om der er et eller andet. Der plejer at være et eller andet godt, som... Hvad er der ikke er den her gang? Nu vi går herop. Man kan også gå herop, så kan man komme højere op endnu. Hvad er det? Hey, jeg ser en zipline. Sådan, mand. God ben. Der er gode ting heroppe, Mikkel. Der kommer. Der er rigtig gode ting heroppe, Mikkel. Hvordan er du inde? Trappen. Bag der hvor vi var inde, der var der en trappe bag ved døren. Så nu kan vi... der er mange gode ting, mand. Nej, hvordan er han kommet herop? Gå nu væk. Jeg dør nu, Mikkel, fordi hun snakker i telefon så længe, mand. Dumme svin. Nå, det er der, du ligger. Ja, du skal bare op. Jeg kan egentlig gøre det selv. Jeg tror, jeg bliver nødt til. Ja, det er nok bedst. Nej, fandme lærer det dumme svin. Nå, jeg laver mission. Ja. Du vil ikke herop også? Nej. Nej.
Kommer nu, Mikkel. Det gjorde sgu ondt på hende, det der. Ja. Ikke den vej, Anders. Jeg venter bare lidt på det her. Ja. Jeg kan godt fortælle, at det kan godt betale sig at løbe op til sådan noget. Ja. Jeg har taget med for mange skud. Og ting, jeg har fundet. Jeg har fundet en nøgle til krybbe og, en sprængstof mere. Nej, jeg fandt også en sprængstof. Nu har vi 2. Ja, fed. I could use this SMG. Oh my god, jeg er bange. Right in the face. That was scary. Okay, this will help. Er den går ondt, den her? Man endelig rammer med den. Jeg går stille og roligt videre, Mikkel. Ja. Kommer ned. Som i helt stille og roligt. Jeg sniger mig nærmest af død. Så tager vi ikke bare her. Jeg satte lige en silencer på min sniper. Ja, god idé. Der er en ovenpå os, der er 2 ovenpå. Ja. Jeg er nødt til at skyde nu. SS. Oha. Jeg løber ovenpå. Ja, hvad bliver noget? Kæft, der er mange døre, der kan sprænges heroppe, Mikkel. Det er godt, vi har så mange charge. Jeg har også et crowbar, hvis det er. Jeg har også, ja, det skulle vi nemlig også lige bruge lige nu. Jeg har lige brugt hotel. Jeg kan vist unlock dem alle sammen. Jeg har hotelnøglen, Mikkel. Hvad siger jeg? Det kan være, du også har det. Der er pengeskab herinde. Vil du springe den? Det kan jeg da godt. Så tjekker jeg dør nummer 2. Der ramte du altså plet, Mikkel. De er herinde. Yep. Jeg har skudt den ene. Jeg har skudt en. Der er en tilbage. Der er en mere, ja. Han er nede. Det. Jeg tjekker lige lidt mere. Finder du noget godt, den, Mikkel? Ja, der var en flare gun. Okay. Den så kan. Den, Mikkel, prøv lige at lade være med at bruge den, fordi det er et airstrike, der kommer ind, hvis du skyder den afsted. Okay. Bare lige sådan, en orientering. Ja, nice. Ja. Her har jeg ikke været ude. Det er bagindgangen. Ja, det er meget lort derinde. Ja. Der er mange gode ting derinde. Nå, skal vi videre, Mikkel? Ja, det tænker jeg. Jeg kan ikke bruge andre våben. Wow, vi løber bare lige ind igen, Mikkel. Fuck, det gjorde næst det der. Nej, jeg skulle en flare gun i stedet. Okay.
Ja, så er der kraftet med at strike. Det er en kampvogn, der er derhen, Mikkel. Hvad er missionen går ud på? Det ved jeg sgu. Rammer du noget? Ja, jeg skal bare leve det. Jeg lever. Han ramte nemlig også mig. Ser du noget? Ja. Hvad fanden er det bare en... Fuck, det er igen det lort der kommer frem. Nå, got him. Fik du ham? Ja. Godt. For ellers så var jeg på vej ud. Guess Det er godt nok. I grabbed everything useful. Godt, der er en, der kan ramme. Jeg rammer sgu nok mere hver tredje skud, vil jeg sige. Nå, okay. Rammer sgu ikke hver gang. Fik chok, man. Der skal bare løbes, Mikkel. Ja, Det er en tror jeg. kampvogn. Ja, det er bare sted. Den vej kan man ikke løbe. Og det der, det gør ondt. Løbe ind i. Jeg holder bare lidt afstand, så den ikke får os begge på et skud. Ja. Skyder lige ham herovre. Vi skal ind i parken, skal vi, Mikkel? Ja, vi skal på så. Ja, det var en god idé, der. Tanken er lige foran her. Landminer stadig. Yes, jeg går op og smadrer den. Fedt. Jeg holder en beskæftiget, så kan jeg se. Ved du hvad, jeg har den også. Jeg landminer den bagfra. Jeg har en charge. Nej. Okay, er du klar? Ja, Og du sætter sat med hjertet til nu. jeg er væk. Be harder to spot me. Og nu rører de sidste to. Hvor lever det nu? Nej, der dør Nå, der. vi skal bare ind. Vi skal bare videre nu, Mikkel. Ja, fuck den tank der. Ja. Oh fuck. Nå. Fuck, jeg fik et chok, Mikkel, mand. Sygt. You found the way. Yes, I have. To the bunker. Still have some way to go with. Ja, der er du fandme frem med maskingunnen. Hvad, skal vi ikke bare gå igennem her, Mikkel? Jo. Jeg har den her. Lad være med... Nå, sygt. Jeg havde ikke noget nemlig. Jeg kan picklock den her. Jeg kopierer den anden. Ja, sådan. Hov. Det var din, Mikkel. Så Sådan jeg der. fandt nok til det. I will get it all done soon. Uh. You are not. Fuck, der er mange af dem der. Det er din hurtige lunde, Mikkel. Hold Du skal væk nu. Hvad er der en crowbar der bagved også? Der ligger på bordet lyserne. Yep. Jeg har fandme også en kasse her, mand. Tja.
Hvor fanden er det nogle godt? Nu jeg har allerede en bacon. Det er en tom-tom. 100 skud, mand. Smukt. Prøv lige at være lidt med at... Du bare skyde dem. Jeg har silence, jeg kan lige lave en syg der. Det har jeg også. Jeg går ovenpå, Mikkel. Tager du ned under? Ja. Ja, boom! Der har vi ham bare i hovedet. Wow. Ja, det er meget spillet safe, fordi 5 med en stor bunker, jeg ved sgu ikke lige, hvordan det skal komme op Og til dig. bare nakket nogen, det kan jeg love dig for, mand. Better move it, or I'll be discovered. Og jeg håber godt nok, at du har det nemt dernede. Ja, jeg klarer bare missionen. Sådan, mand. Du har alt over dig. Wow. I got you. Det må jeg nok sige. Nå, jeg har key. Medbay key. Lad jeg gå ind her. Sådan. Jeg ved ikke lige, hvad det er, man skal med den sidste. Nå, man skal derop. That's all. Hvad laver du, Mikkel? Jeg var lige inde i medbay. Jeg havde fået sådan en nøgle til. Der var sgu ikke Nå, noget ja. specielt. Nå ja. Nå. Ja, too Ej, slow. så kommer du bare, når... Dumme svin. Brug så lang tid på det, mand. Jeg kan jo bare skyde den i stedet for, mand. Cut the power. Så skød jeg den bare i stedet for, mand. Nej, jeg tror du lige der, at jeg tror ikke, Nej, nu lader du mig få den der, Mikkel. Du skal holde din mund. Okay, fint. Ja. Ej, hvad laver du? Han... Og dig, Mikkel. Laver løjer, gør du. Jamen, jeg er så slem. Kraken's Laver løjer med mig, gør du. rated I-400s. Gonna have to get creative. Ja. Sabotaging the fuel lines will take this whole place down in one hit. Hvad er en gamerfolk sagen? Jamen, der er Nå, masser. der er-
Nå, jeg kommer ned til dig. Ja. Jeg løber højere om. Jeg er helt op. Gotta take care of both of them. Alright. Fuel lines. Hvad er det med at trykke? Jeg skal lige væk fra skibet. Step. Kan du sgu til at løbe? Hvad er klar? Skal I sgu ikke rigtig det store? Gjorde det? Nej. Jeg vil mange gøre et eller andet. Se. Sabotage, Correct fuel system. Can't stay here. They'll find me. Nå, jeg tror det er fordi vi er combat måske. Eller er det fordi jeg skal længere væk, det kan spørge hvad det er derfor. Har du gjort noget der? Nej, Er der noget nede rundt om skibet? jeg kan ikke se noget. Det kan være det fordi du skal ned og gøre et eller andet. Kraken's fuel system. Ja. Og hvad er det for en af dem? Ved vi det? Nej, jeg har åbnet dem alle sammen. Jeg tror bare at missionen er bug for at være ærlig. Fuel system. Det må være heroppe på land jo et eller andet sted, så. Ja. Du skal i hvert fald ind i cirklen i hvert fald, Mikkel, hvis du skal have noget. Ja. Jamen, mindre du bare vil ud og slå nogle tyskere ihjel. Ja, Her er det, Mikkel, jeg har fundet det. nå, sindssygt. Jeg kan fandme ikke finde ud af, hvor lort det var. Så der sat med ild i bæksen, du. Everything's set to blow. Skal vi fandme bare væk der.
Ja. Time to get clear of the blast. Ej, hvornår er vi løber siden af nogle nukes. Nej, det er ikke et godt tegn. Fandme ikke, de springer. Something's not right. They should have blown by now. Damn it. They're disconnecting the fuel lines, panicking that launching what's left of Kraken. Gotta make this next shot count. I'd better go somewhere else. Come on, gotta stop them here. Ja, fuck ham op. Ja. Hvad fanden er det, vi skal her? Vi skal ramme et eller andet. Vi skal bare vente her. Nå. Skide godt. I don't wanna take one shot. Så har vi sgu reddet den by også, du. Ja, ved du nu hvad? Thank God you got there in time. Og var det det? I don't know how you managed it. Nej, der er en mission How til. many Nazi No, super no. weapons have you kiboshed now? That's classified. That's classified, bitch. Det var det sidste mission. Yes. Operation Kraken is finished. The Nazi plan Operation Kraken is over. But Moeller, slippery bastard that he is, escaped Saint-Nazaire. Got him. Getting ready to cut and run like the weasel he is. It is quite some distance, Fairburn. Et lyst map. Thank fucking god. Nu kan jeg se noget igen. Ej, og jeg har fået en sniper vision sigte på. Eller night vision noget. Vi ser. Skal jeg lige skabe noget forvirring her til at starte med? Og skød ham lige i munden. Ja. Der kommer nogen derude. Ja, det er smukt der. Easy. Smuk. En død, mand. Ja, fuck, man. Han sad og sagde lige, hvordan det skulle. Aye, away you go. Good riddance. There's plenty more where he came from. So, what next? Well, Charlie here owes me a drink. Nå, det var den mission. Så er vi Det færdige. var det. Ja. Fuck, hvor lame sidste. Der skal vi bare skyde en. Ja. Nå, GG, Anders. Ja, ikke?